Hej. Carlsen. Ja, Carlsen. Ja. Det var vores første video. Yippie! Ja. Fuck. Og ham der lav, det er altså ham der er Pixlik. Ja. Haha. Og det var ham selv, der fandt på navnet, faktisk. Fordi han gør det i virkeligheden. Ja. Nej, gøj. Jo, alle ved det lov. Og det her, det er en eller anden map, vi lige har downloadet. Au, for Ja, helvede. det er vores motto. Hvad er vores motto? Ej, jeg er så fast. Nej. Ah, Øh, I er mega forvirrende. Larmer Theodor. Du larmer. you can. Altså, så skal I åbne døren, ikke også, for mig? For jeg er så kongelig. Hej. For gav mig en snyd. Nej, gør ej. Jeg får en dør, kun du lige ud af. Jamen, Ja. se der til du også. Jamen, prøv at kigge til den anden side. Der gik jeg fra. Fuck, man, der Ja, der er 2 veje. Dam. Jamen, vi skal ligesom åbne døren. Jamen, jeg kan kraftedeme ikke spille, når det er lækker, skulle da lort til. Jamen, så ødelægger vi bare døren. For det Ikke helvede! ødelægge døren, Lav. Det lækker kraftedeme en lort til. Fanden skal vi så gøre? Jeg skal tisse. Det var dansk disco. Lav, det er dig, der har taget den snydvej. Den her. Hey, jeg tror, jeg ved, hvad jeg skal. Men lige åbner det her døren. Lav, åbner det her døren. Hej. Hvad åbner døren? Hej, Lav. Ej, det åbner sgu da ikke. Her. Det her åbner dørene. Alle dørene. Gør det. Ja, det åbner alle dørene. Ja, men så bliv på den. Eller kan jeg sætte guld på den, eller sådan noget. Virker det ikke? Nej, det virker ikke. Det blev patchet. Hint, you have to be here before the door is Så open. åbn sgu da døren, mens jeg står her, mand. Jeg kom forbi. Bam, bam. Ja, tak, hvad hjælper mig? Jeg fandt 2 guld. Jeg nåede det. Theodor, Så fedt der sgu da. du offrede dig selv for os. Hovedet er så stort. Og så kommer det den her. Og den Kan jeg her. ikke åbne døren? Nej. Og så åbner det sgu døren. Er så god. Ninja King. Jo, Jeg Theodor. kan den her. Den her. Theodor, åbne døren. Åbne døren så nu. Nej, Åbne døren så nu. nej, Åbne døren så nu. Åbn Åbne døren så nu. nej, Åbne døren så nu. nej. Nå, det var så for dig. Hey Gabriel, se. Men tag den her ned. Og så, nej. Men tag den her op, og den her op, og så den her, og så under døren. Lad mig gøre Trykker du sådan. på håndtagene. Hej. Og i den her, og den her, og så duk. Hvordan ved du, hvad for en melodi det skal være? Er der melodi? Kan du ikke høre Ja. den der lyd, der kommer? Jamen, jeg skulle tage lyden af, mand. Nej, tag musik af. Jamen, så tager jeg bare fuld. Nej, sgu da, er du syg hoved, mand. Ikke på en kralabang, man. Search for harmony. Nej, Hvad er en harmoni? det er bare lyd, tror jeg. Ja, det åbner døren. Gjorde du? Tryk på den igen. Løb! Fuck dig. Ja, der er guld, der er guld. Ja. Fuck. Jeg er guld. Okay, tæv dig bare te, Peter, til mig. Jeg er ikke op. Ja. Der er guld. Jeg kaster guld op i loftet. Få guldet. Jeg taber, jeg tog det. Nu har jeg 5 guld. Hvad fanden skal jeg med så Hallo. her? Jeg får klaustrofobi! Lav, du skal ikke ødelægge noget. Jeg får klaustrofobi. Jo, du ødelægger, skal du have en torch. Nej. Jeg fandt et guld. Så hvor skulle du frem til mig? Jeg får klaustrofobi. Er der noget bag? Lav, rejs dig op. En anden udgang. Okay, det var der så ikke. Hov, men man skal jo ikke ødelægge billederne. Hold i kæft. Og jeg sætter også mit op igen. Nej, det skal være et ordentligt for det. For helvede, man. Ja, sådan en. En brændt hånd. Det her om bagved. Det
Det her med? Nej. På emo-hed. Skal vi så hoppe ned i vandet, så sådan en kanon, så man bare flyver op derop igen, eller hvad? Hvordan? Okay. Vand. Ja, den er åbnet. Den åbnede. Nej, vent lige. Der. Nej. Se hvor klog. Se hvor klog Gabriel han er. Nothing. Not everything in this world appears to be what it actually is. Vand. Lava. Ah! Hey, en hemmelig vej. Jeg fandt en hemmelig vej. Jeg fandt en masse her. Jeg fandt en guld og en iron. Jeg fandt 3 guld. Ja. Det er jo sejre her. Og jeg fandt lige også noget flint. Og jeg Så Lav, fandt, han skulle kloge det. og jeg fandt den rigtige vej. Jeg fandt nogle trapper. Eller ødelagde du der? Nej, det er ikke. Her. Let the fire open a way for you. Ja, jeg fandt trapperne. Fandt du flint and steel? Er der nogen, der har flint and steel eller sådan noget? Jeg har iron, og jeg har flint. Så skal du lave en flint Vi skal stil. lave en flint and Hvorfor steel. skal vi det? Fordi der står, at vi skal brænde de der blade. Gør det det? Ja, Yeah. bare hvis du kommer op til os. Kan du ikke se igennem, så du skal se lidt navnene. Altså, det er inde i det der dirt noget, Lav. Nå, jamen jeg bruger altså ikke hack. Nej, men Kom, Lav. kom, Lav. Det er den der vej. Kom, Hvorhen? kom. Er det den her vej? Ja. Yay! Jeg tror jeg kan få... Trapper! Ja. Nej, man skal brænde bladene. Sådan Ja. der. Bare lige mens jeg optager. Ej, det hjælper ikke engang. Lad moder natur bevæge sig. Moder natur. Har du gjort sådan ting, der kan brænde? Yay! Er du blind eller sådan noget? Nej, men jo, den der. Jeg fik et skilt. Nå, det er mit skill. Så Ja. brændte du det fandme. Er I klar til at løbe igennem ilden? Ja. Jeg fik det. Der er ikke ilde mig længere. Nej, Even stopper du, impossible. mand. Ej, hvad Nej! er der inde i? Nej! Vi skal få den der til at køre hen på den der pressure plate. Nej! Gabriel. Kan du ikke råbe 10 sekunder tilbage, så jo eller sådan noget? Jesus. Lad. Hallo, hvad var der i testen? Jeg ødelægger bare den her sten. YouTube, det er ikke hack. Vi bliver nødt til det. Venner! Jeg kan hjælpe med her. Hop, alt sammen hop. Slet ikke tit det her. Shout. Okay, alle sammen gå lige væk. Væk. Eller, jeg sagde kraftedeme, vi skulle væk, mand. Jamen, jeg var lidt før dig. For helvede, jeg lige ødelægge den her blok, men så kommer bare Jamen, hvis du ødelægger den, så bliver det så til en... Er der noget inde i den, eller sådan noget? Yeah, Lav gjorde det. Hold nu kæft, det var mig, der ødelagde blokken. Hold nu din kæft. Det var det sgu da. Det var sgu da mig. Det var sgu da mig, mand. Nej, det var sgu mig. Jeg stod sgu da med mine bare hænder og slå på den som Ja, Tarzan. dine hænder. Jeg stod med en fighter. Ja, jeg stod bare med mine bare hænder, mand. Jeg har 6 guld, ikke dig. Jeg har 2. Har du kun 2? Jeg har din mor. Men jeg har en flint af stil, så jeg kan brænde dig. Jeg har bare et kuldstil. Nej, ikke kuld. Flint og kuld. Og jeg har balls. Og jeg har balls of steel. Eller hvad laver du? Du skubber den forkerte vej, din... Jeg tror ikke, det er forkert vej. Ja, nu gør du ikke. Flyt jer, mand. Okay, nu ødelægger vi ikke flere ting. Fuldstændig. Kun hvis vi får Okay, brug for ikke det. flyt den allerede. Jesus. Man skal bare stå og vente på i morgen, eller hvad? Mhm. Åh, ja. Eller ikke, ligesom Gabriel.